God søndag alle sammen. Jeg har skrevet digt, som jeg gerne vil læse op for jer. Mm. Det hedder Så kom de efter, eller Frit efter Nie Møller. Først kom de efter nazisterne. Nazisterne var stort set uddøde, så de kaldte nogle andre for nazister og kom efter dem i stedet. Men jeg var ikke nazist, så jeg gjorde ikke noget. Så kom de efter tonen, uden at høre sangen, men jeg var tonedøv og gjorde ikke noget. Så kom de efter ét ord, men jeg undgik bare at bruge det ord og gjorde i øvrigt ikke noget. Så kom de efter endnu et ord, og endnu et, og endnu et. Så kom de efter hele sætninger, afsnit, i eventyr, i bøger, i sanger og på nettet. Jeg gjorde ikke noget, men blev lidt mere tavs. Så kom de efter historien, men jeg var allerede historieløs, så jeg gjorde ikke noget. Så kom de efter alle de websider, hvor der var forbudte ord og tanker og edgy humor. Men jeg tænkte ingen tanker og havde ingen edgy humor, så jeg sagde ikke noget. Så kom de efter hadet, men de endte med at tage kærligheden. Og for at være på den helt sikre side, tog de også instinktet, jalousien, begæret, vreden, passionen, kreativiteten og en masse andre følelser, der var blevet farlige og utilsvarende. Så jeg følte ingenting, da de gik. Så kom de efter racisterne, men jeg var ikke racist, så jeg sagde ikke noget. Så kom de efter den hvide mand, men jeg sagde, at jeg var rødhåret, og de gik igen. Så kom de efter de cis-kønnede, men jeg sagde, at jeg var shemale, så de gik igen. Så kom de efter de kriminelle samfundstabere, men jeg var kun delvis samfundstabere, og de opdagede ikke, at jeg var kriminel. Så jeg slap min advarsel. Så kom de efter kødspiserne, mælkedrikkerne og CO2-synderne. Men jeg sagde, at jeg var vegetar, så de gik igen. Så kom de efter vegetarerne, men jeg sagde, at jeg var veganer, og de gik igen. Så kom de efter veganerne, men jeg sagde, at jeg var kannibal, og de gik igen. Så kom de efter islamkritikerne og dem, der delte ord og videoer. Men jeg var ikke islamkritiker, og delte ingen ord og videoer, så jeg gjorde ikke noget. Så blev Eva mishandlet og voldtaget af tre drenge og en pige. Men Eva var ikke min datter, så jeg gjorde ikke noget. Så kom Paludan efter de muslimske børn med daggry, men jeg var ikke et muslimsk barn, så jeg gjorde ikke noget. Så kom salafisterne efter Paludan, men jeg var ikke Paludan, så jeg gjorde ikke noget. Så kom paludanerne efter salafisterne, men jeg var ikke salafist, så jeg gjorde ikke noget. Så brød klimakaos løs, og isen smeltede, og så kom sølvfloden, og alle kom efter alle i et væk. Først kom folket efter eliten, så kom eliten efter folket, og så kom folket efter bankerne, der fik bank, mens landsforræderne kom efter patrioterne, der kom efter okofoberne, og veganerne kom efter vegetarerne, og asiaterne kom efter barbarerne, nudisterne kom efter turisterne, og globalisterne kom efter lokalisterne, mens landet svømmede, og alt gik i et i den store centrifuge. Jeg svømmede med strømmen og gjorde ikke noget. Så faldt vandstanden, og de begyndte så småt at komme efter nogen igen. Først kom de efter fritænkerne og de sidste kritiske stemmer, selvom det var få. De tog rup og stup for at opfylde deres kvoter. De nåede efterhånden frem til originalerne, hippierne, freaksene og anarkisterne. De udrensede samtidig mange af deres egne, engang gode folk, der var blevet for desillusionerede og trætte af at skulle stikke, sortliste, intimidere, udgrænse, true og komme i nattens mulm og mørke efter alt for mange hele tiden. Og mens de udrensede deres egne, blev deres navne dødslistet af andre navne andet sted, som igen blev dødslistet af andre navne andet sted, som igen blev dødslistet af andre navne andet sted, hele vejen op til pyramidens sorte top. De mange små sammensværgelser, der udgør den helt store, kald den hvad du vil. Så kom de ikke efter nogen en tid, men det var heller ikke nødvendigt. Det var en ørken. De havde taget alle, jeg kendte, og de, der var tilbage, kunne hverken tænke eller tale. Ingen værd at tage, ingen ånd tilbage. Da de endelig kom efter de rødhårede, var jeg træt af pis. Jeg smadrede dem med min mors lårbensknogle på afsatsen. Bagefter knuste jeg deres kranier med min fars mukkert og åd deres hjerner og drak rituelt deres tynde, sjælløse blod af min irrede dåbskop. Jeg sad stille i solen i en stund, før jeg fodrede varulven med resterne. Jeg følte mig gammel og træt,
og tænkte på, om jeg måske fra starten skulle have sagt fra. Skræd stop, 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 ud over hustagerne og sagt noget i retning af, uanset hvem I er, hvor I tror, I mener, så tal med hinanden, så længe vi kan tale alle sammen om det, vi oplever, har vi en chance, ellers er vi færdige som individer, som samfund, som nation, som art. Men så var jeg jo bare blevet hentet som den første og ikke den sidste. Og det havde sikkert heller gjort nogen forskel. Verden var for langt ude, og alting var for sent. Nå. Jeg klappede varulven, mobbede blodet op og bad min aftenbøn. De vil komme igen. Det ved jeg. Næste gang vil jeg komme med dem. Helt frivilligt. Bare for at se, hvad der sker. Fortsæt god søndag.